Ja, i dag skal vi snakke om adjektiver, og særligt hvordan adjektiverne er placeret i en sætning. Men inden vi går i gang med det, skal vi lige bare huske, hvordan man bøjer et adjektiv. Fordi på fransk skal vi huske både at bøje adjektiver i køn og i tal, efter det substantiv, det tager. Så hvis et substantiv, som i det her eksempel, er et hunkønssubstantiv, så skal vi også bøje adjektivet, altså det vi kalder tillægsordet på dansk, skal vi også sørge for at bøje hunkøn. Hvis vi ligesom i det her eksempel, le belle femme, hvor der står femme, står i flertal, skal vi også sørge for at bøje adjektivet i flertal. Nå, når vi nu er kommet ud over det, så skal vi lige kigge på placeringen af adjektiverne i en sætning. På dansk står langt de fleste adjektiver, eller står adjektiverne foran substantivet som hovedregel. På fransk er det faktisk omvendt, fordi langt de fleste af adjektiverne, de står efter substantiverne. Og så har vi 10 substantiver, som vi har stående her, som altid står foran. Og det er sådan nogle små, generelle, ikke særlig præcise substantiver, vi stiller foran. Og de 10, det er beau, som betyder flot eller smuk, jolie, som er køn, så vi har nogen, der beskriver sådan udseende meget eller sådan lidt overfladisk. Så har vi bon og mauvais, god og dårlig. Vi har i nogen, der præsenterer noget om størrelse, grand, gro, så stor og så tyk, petit, lille, long, lang. Og så har vi noget med alder, schön og vieux. Og så har jeg kommet til at skrive long på to gange, så den sletter vi lige igen. Der skal nemlig kun være 10. Og så bare lige for at repetere. Langt de fleste stiller vi bagved. Der findes nogle enkelte, der vil have lavet en lille stjerne, som kan placeres både foran og bagved substantivet. Det er ikke særlig mange, og nogle gange for de fleste vedkommende, så ændrer den lidt lidt betydning af alt afhængig af, hvordan det står. Men I må lige kigge i jeres bog. Den vigtigste af dem, I nok skal kende, som I godt kan placere foran og ofte, det er nouveau, som betyder nu, ny. Og I skal også huske på selvfølgelig, at hvis vi kigger på dem herover, så er hunkønsformerne, skal vi selvfølgelig også stå foran. Jeg har kun skrevet hankønsformerne op, for at det ikke skulle virke alt for uoverkommeligt. Lad os lige lave et par eksempler. Så har vi her et lille bord, og bord, det hedder table. Og vi ved, at lille, det var en af dem, vi kunne finde heroppe, det er petit. Så den skal stå foran. Petit. Og table er hundkøn, så det hedder petit table, og vi skal lige huske et på. Det hedder une petite table. Næste eksempel, en gammel hvid hest. Og gammel har vi lidt stående heroppe som vieux. Så den skal stå foran, og hvid, kan vi se her, blond, den står ingen steder. Så sætningen kommer til at hedde vieux, og hest hedder cheval, blond. Godt. Og en dårlig fransk film, dårlig, den står deroppe, det har vi mauvais, og fransk, kan I se, den står her heller ikke, så den skal om bagved. Godt. Og så kan vi så sige un, og så skal vi have mauvais. Mauvais. Film, det hedder film. Mauvais film. Og fransk, det hedder français. Skal vi lige sådan her sætte i. Så sætningen kommer til at hedde mauvais film français. Godt. Husk, at der er 10. Vi sætter foran substantiverne, alle de andre bagved, med nogle enkelte, som kan stå lidt begge steder, hvor nouveau er den vigtigste. Yes, jeg håber, at det er bare tydeligt, hvordan adjektiverne skal placeres rundt om substantivet. Ha' en god dag.